Jeg hedder Marie Nørgaard Nielsen. Jeg er tekstilkunstner, har en baggrund som tøjdesigner. Jeg er meget, meget fascineret af at få ting til at flytte sig fra at være 2D til at være 3D. Stå med et helt fladt stykke tekstil og gøre noget med det, sådan, så det løfter sig, eller så får en følelse af, at der er en dimension mere. Og det er egentlig også det, der sådan fascinerer mig personligt. Det er den her følelse af, eller tro på, at der er nogle flere dimensioner, end den ene, vi kan se og mærke, den fysiske her. Altså, jeg elsker jo bare at arbejde i tekstil. Man kan få så mange udtryk frem ved, at for eksempel, som jeg bruger det her, hvor jeg både har nogle materialer, der er blanke, jeg har noget, der er lidt tykkere, noget, der er sådan lidt netagtigt, og så har jeg de her meget gennemsigtige materialer. Og afhængig af, hvordan jeg lægger dem ovenpå hinanden, opstår der nogle forskellige udtryk. Jeg starter tit med at lave en lille model, og så arbejder jeg mig derfra videre op i størrelse. Det er en lysinstallation, der som udgangspunkt skal opleves i mørke, og der fremstår den jo sådan meget lysende. Jeg vil gerne have, at værket er et sted, man kunne gå hen og blive mindet om det at tro på noget, eller det at føle, at man ikke er alene i verden. Jeg synes, det er rigtig spændende at høre, hvad for nogle samtaler, der kommer i gang blandt folk, når de oplever værket. Nogle samtaler omkring, måske findes der mere mellem himmel og jord.